Sweden is not so attractive for traffickers because they don't earn as much money they want to, because this is a poor market for them. So they turn their activities to countries where prostitution is legalized instead. When it was introduced. Men formålet er selvfølgelig også at bekæmpe den her kriminaliseringsønske, der er. Det er der jo ingen sexarbejdere, der ønsker. Og så ønsker vi at kæmpe for, at sexarbejdere får samme rettigheder som alle andre lovlige erhverv. Hvad tror du kunne hjælpe? Jeg tror faktisk, at det kunne hjælpe at gøre sexarbejde og give os de rettigheder, som